jeg glæder mig uendelig meget til, at hele Danmark får glæde af at se den her magiske juleforestilling i 2025. Den her forestilling, den kan lige det, den skal. Den formår at få enhver, tør jeg næsten sige, i julestemningen. Den rører nogle meget følsomme budskaber. Blandt andet det her med, at man skal elske sig selv, som man er, fordi det er altså ikke noget, man kan lave om på. Er jeg stadig nisse indeni?